Hej, Vitus. Super mål. Håber snart, du kommer og træner med Køge 06 igen. Tillykke, Victor. Det er flotte mål, du lavede. Kommer snart at træne os igen. Tillykke, Victor, med det flotte mål, du lavede i kampen. Jeg håber, du kommer og træner os igen. Tillykke med det flotte mål, Victor. Jeg håber, du kommer og træner os igen. Tillykke med det flotte mål, Vito. Kommer du snart og træner os igen? Hej, Vito. Det er et flot mål, du lavede. Kommer du snart og træner os? Hils Delfon og Philip. Hej, Vitus. Kommer du snart og træner os igen? Det var et flot mål, du lavede. Det var et godt mål, du lavede. Kommer du snart og træner os? Det var et godt mål, du lavede. Kommer du snart og træner os igen? Yes. Kommer du snart og træner os? Hvad for noget? Det var et sejt mål, du lavede. Kommer du snart og træner os igen? Et træk nu. Skyd et træk. Fuld fart, fuld skru. Hej, Vito. Flot mål, du lavede. Kom nu snart og træne os igen. Vil du træne os igen? Sejt mål, du lavede. Ja, sejt mål, du lavede. Huske det. Kom bare. Hej, Vito. Hej, Vito. Flot mål, du lavede. Kommer du ikke snart at træne os? Ja, og løbe. Kom, du skal løbe. Og hvad gør du? Og så skal der hakke. Sådan, Mads. Så se, vi kan høre målmand. Hej, Vito. Kom nu bare. Hvad skal jeg høre? Du skal sige hej, Vito. Hej, Vito. Kommer du snart at træne os igen? Flot mål, du lavede. Flot mål. Kommer du snart at træne os? Hej, Vito. Hvornår kigger du over og leger lidt med drengene igen? Det var rigtig hyggeligt. Det er godt at se dig. Jeg glæder mig også til at komme på stadion. Ha' det godt.